Jeg vil i den her video fortælle noget om funktioners definition og forskellige måder at skrive dem på. Hvis vi prøver at tage udgangspunkt i et praktisk eksempel, hvor vi tager ned i supermarkedet og skal købe vindruer til 7,95 per halve kilo, jamen så vil der være en sammenhæng mellem den mængde af druer, vi køber, og så den pris, man skal betale. Og det kan man altså beskrive på 4 forskellige måder. Den ene måde, jamen det er en sproglig beskrivelse, så en dagligdags beskrivelse, hvor man siger, at prisen for druerne, det er antallet af kilogram, man køber, ganget med kiloprisen, som er 15,90. En relativt lang måde at gøre det på. Man kan også gøre det ved hjælp af et regneudtryk, hvor man siger, at prisen i alt, den er 15,90 gange med antallet af kilo. En tredje måde at gøre det på, jamen det er en tabel, hvor man kan skrive øverst op, jamen det er, hvor mange kilo køber vi, og hvad koster det så. Den sidste måde, man kan gøre det på, jamen det er ved hjælp af en graf, hvor man tegner ind i et koordinatsystem, hvor vi nede for neden har x-aksen, hvor der står antal kilo, og oppe af y-aksen har vi prisen i kroner. Der er forskellige fordele og ulemper ved de her skriveformer. Man kan sige, at regneudtryk der kan vi beregne meget præcis. I tabellerne kan vi lynhurtigt gå ind og se en omsætning mellem antal kilo og prisen. Og grafen har den fordel, at den giver sådan et visuelt billede af, hvordan hænger tingene sammen. Hvis vi prøver at kigge lidt nærmere på den her, på regneudtrykket, så kan den laves om til en funktionsforskrift. Og måden man gør det på, det er, at vi begynder at udskifte nogle af de her bogstaver med nogle andre bogstaver. Altså, vi kalder nogle variabler, eksempelvis antal kilo her kalder vi x, og prisen i alt kunne vi kalde y. Der er det sådan, at den pris, altså det antal druer vi tager, det bestemmer vi selv, og det kalder man så den uafhængige variabel. Hvorimod den pris vi skal betale, den afhænger af hvor mange x'er vi har taget, altså hvor mange kilo vi har taget, den kalder man så den afhængige variabel. Oftest, når vi snakker om funktioner, så skifter man det her y ud med et lille f, eller lille g, eller lille h, og så en parentes x bagefter. Og det udtaler man altså f af x. Det der er smart ved at gøre det på den her måde, det er, at man eksempelvis skal skrive f af 2 i det her tilfælde. Det er lige 31,90, fordi 2 gange 5,95 eller 15,90, det er 31,80. Definitionen på en funktion, det er, at der til en bestemt værdi af en uafhængig variabel hører en og kun en værdi af den uafhængige variabel. Lidt kortere kan man også sige, at for hver værdi af x må der kun findes en værdi af y. Jeg vil komme lidt nærmere ind på og prøve at forklare lidt bedre, hvad det egentlig betyder. Så det er jo sådan, at vores uafhængige variabel x kan antage en række forskellige værdier. Det kan man angive som en talmængde, ligesom jeg gør her. Og det kan være hele tal, det kan være negative tal og alt muligt andet. Og det kalder man definitionsmængden for f, og det skriver man dm af f. Definitionsmængden er i virkeligheden vigtig, fordi i vores praktiske tilfælde med vindruer, der vil ikke give nogen værdi, at hvis x den var negativ, fordi man kan jo ikke købe den negativ antal kilo druer. Modsat den, der kan vi sige, at der har vi vores f af x værdier her. Og det kan også være en række forskellige tal her. Det kan være eksempelvis 2, 3 og 4. Og det kalder man værdimængden for funktionen f. Og hvis det er sådan, at det er en rigtig funktion det her, så vil der til hver enkelt værdi herover i x høre et y på den her måde. Men hvis der sker det, at der eksempelvis til værdien, altså x lige 3, kan komme 2 funktionsværdier ud, både 3 og 4, så er der altså ikke længere nogen funktion. Hvis jeg skal prøve at illustrere det på en anden måde, og så vil jeg lige prøve at tegne et koordinatsystem her, hvor vi har x ud af her, og vi har f af x ud af heroppe, jamen så vil en normal funktion typisk kunne se sådan her ud. Men hvis der sker det her, at funktionen ser sådan her ud, eksempelvis, jamen så er det ikke nogen funktion, fordi hvis I prøver at se på til en x-værdi her, jamen så vil der jo høre faktisk 3 forskellige y-værdier. Og det betyder også, at for eksempel en cirkel, den kan ikke beskrives ved hjælp af en funktionsforskrift, fordi der netop også til en x-værdi hører 2 y-værdier. Yes, jeg håber det går lidt mere klart.